Jeg hedder Henriette Christensen og er HR-chef ved H.I. Hansen Genvindingsindustri i Odense. Vi er gået i gang med efteruddannelse ved VUC, fordi vi kunne se, at der opstod et større behov for uddannelse ved vores medarbejdere. Vi er igennem en proces, hvor vi skal effektivisere mere og mere, og vi bliver færre folk om de opgaver, der er. Det kræver en hel masse fleksibilitet af alle medarbejdere. Man skal kunne løse flere varierede opgaver og kunne afløse i andre afdelinger. Der er mere og mere, der ryger over på IT for eksempel, hvor man både skal kunne læse og kunne bruge IT. Hos H.I. Hansen har vi oplevet en stor værdi i den proces, vi har sat i gang. Der er mange, der er blevet overrasket over, så mange ordblinde vi har. Det har været en aha-oplevelse for en del, blandt andet funktionærer, som er vant til at læse og skrive og sende mails. De har fundet ud af, ups, det kan være, der er en grund til, at jeg ikke lige får svar så hurtigt eller overhovedet får svar fra den kollega, fordi han måske er ordblind. Så har det løftet medarbejderne, som har været afsted på uddannelse. De har også fået mere tillid til sig selv og har fået nogle redskaber til at håndtere deres ordblindhed med, eller er blevet bedre til at læse dansk. Ved H.I. Hansen har vi fået det ud af vores uddannelsesproces. Vi har fået større fleksibilitet blandt medarbejderne. Vi har fået en væsentligt forbedret kommunikation. Og vi har fået mere tilfredse medarbejdere.